en sang med sådan et meget politisk korrekt emne, og det vil de gerne selv præsentere. Værsgo. Hej og velkommen. Vi er 3. A, og vi vil gerne synge Philips far. Er I klar til Philips far? Ja, det er bare ikke for at synge den derude, så skal I bare lige se her så. Den er god til, at de populære.